skal se, hvad der sker med et stof, når vi tilfører energi. I det her tilfælde, der kigger vi lidt på en isterning, og hvad der sker, når den gennemløber alle tre faser fra fastform til dampform. Vi har hernede for neden, der har vi en isklump på 1 kilo, massen 1 kilo. Og når vi starter her, jamen, så har vi minus 40 grader, og det vil sige, at vi er jo helt nede i en fast form her, som vi kan tage og føle på, kan man sige. Så sker det, hvis vi tilfører noget energi, jamen så vil isterningen stige 1 grad i temperatur for hver gang vi tilfører 2040 joule. Vi skal bruge i alt 40 gange 2040 joule for at nå op på selve smeltepunktet. Og når vi når de 0 grader, som er isens smeltepunkt, jamen så har vi det, der hedder en faseovergang. Det betyder, at når vi tilfører yderligere energi, så sker der ikke noget med temperaturen på isterningen. Den bibeholder de 0 grader. Men først når vi har tilført tilstrækkeligt meget energi, jamen så vil isklumpen være omdannet til flydende form, altså i form af vand, 1 kilo vand. Og vi kan så derfor tilføre yderligere energi, og så få vandet til at stige i temperatur. Her ser vi vores isterning. Jamen, for hver gang vi tilfører noget energi, jamen så skrumper vores isterning, men temperaturen på den tilbageblevne isterning, den er stadigvæk 0 grader. Det er vores faseovergang, vi kigger på her. Det vi også kalder LS. Når vi tilfører 334 kilojoule for 1 kilo, jamen så er vi over i flydende form. Så kan vi have et stort glas her med 1 liter vand. Efterfølgende, så kan vi tilføre yderligere energi, og for hver eneste gang vi tilfører en energimængde på 4182 joule, jamen så stiger den kilo vand 1 grad i temperatur. Det vil jo også sige, at hvis vi skal op på 100 grader, jamen så er det jo 100 gange 4182, altså i alt 418 kilojoule, som skal til, før at vi rammer vores 100 grader. Hvis vi tilfører yderligere energi, så vil der ske en afdampning, men temperaturen i glasset vil stadigvæk bibeholdes til 100 grader, indtil at vi har opnået det, at hele mængden af væske den er afdampet her. Den energi, der skal til for at afdampe de her 1 liter eller 1 kilo, jamen det er i alt 2260 kilojoule. Når den energimængde den er tilført, så vil der ikke være mere tilbage i glasset, og vandet vil have opnået en ny fase, hvor den er på dampform. Hvis vi skal se på, hvor meget energi der totalt set er tilgået for at varme op fra minus 40 grader og så op til den er på dampform, jamen så vil det være fra op til frysepunktet 81 kilojoule. For at smelte 334 kilojoule. For at opvarme til 100 grader 418 kilojoule. Og for at afdampe vores væske 2260 kilojoule. Det betyder også, at den damp, som vi har heroppe, indeholder en meget, meget stor energimængde, set i forhold, hvad den havde energimængde hernede ved de 100 grader. Og det er også derfor, at damp er ustyrligt farlig at få på sig, set i forhold til bare ganske almindelig kogende vand, i kraft af, at den jo indeholder en energimængde i den faseovergang, som er 500 gange større end på væskeform, altså flydende form. Det var lidt omkring opvarmning.